Sådan her. Passer rigtigt. Wow! Du må godt sætte sig til mig. Jeg skal da gerne have nogle lyd. Hej! Hej! Hej og velkommen til vores første challenge på vores kanal. Ja. Vi vil lave Try Not To Laugh challenge. Med kun 2 personer. Ja. Så derfor så Det bliver lidt mange runder. Ja. Jeg skal tisse. Den gik derover. Den ser så fed og lille ud. Jeg fik det der fra min arm! Jeg kan mærke det i mine bukser! Ej, jeg føler lidt, at det er sådan lidt følelsen af tisse i Hele låret, det var. Vi sad bare der og kiggede på hinanden. Og Astrid kommer der. Nå, men det er meningen, at vi så skal prøve at få hinanden til at grine. Hvis ikke I havde regnet. Okay, lad være med at skrue den der på. Dummer jeg. Dummer jeg. Oh my god. Jeg er våd over det hele. Det er kun sådan en lille stribe hen af min bukse. Jeg vandt. Hvis ikke I vidste det. Jeg tror, jeg fik lidt savn ned i halsen. Ja. Spytte det ned i munden. Altså. Jeg overvejede så meget at spytte dig nakken. Bare for sjov. Først at vi har vand i munden, Astrid. Det var falsk alt sammen. Det var fordi, man var så bange for, at jeg ville spytte det på. Det var fordi, du så... Dit savl, det er det med. Jeg håber, det er bare noget på mine bukser. Du bøvser sgu da inde i din... med vand i munden. Hvordan kan du bøvse med vand i munden? Det var ikke meget nemt. Hold munden lukket, mens du bøvser. Ja, okay.
Ebba, kom her. Undskyld, hun. Prøv lige at se den and derovre. De går bare rundt sådan. Det er Ebbas hår. Prøv lige at se. Okay, jeg ved ikke, om man kan se det. Nej, okay, den gider jeg ikke. Der er fyldt med hår på min. Nej, ikke min stol! Min stol! Emma! I don't have shoes on! Det bliver tidligt med dig. Det er sådan mærkeligt. Det er så godt, du vil smile med vand i munden. Oh my god. Oh my god, der kommer en bil af mig. Emma var bare en lille ensom ged, indtil det var, hun fandt sin polestang. Vinker hun tilbage? Som jeg bare tager. Hvad er den her? Ej. Shit. Emma, hun ser...